prøveløb på Jysk Vejløbsbane fredag den 9. november 2018, afviklet kl. 15.10. Fem deltagere var med i prøveløbet. Det var fem heste, der samtlige startede fra 1800 meter mærket. Foran et Diego Dikarsk, vi ser galop for Thomas Bundes 4 DJ OK. Altså Thomas Bunde og 4 DJ OK kan sætte en 25-30 meter til fra begyndelsen. Nu ser vi også en galop for den førende 1 Diego Dikarsk. Kommer fint ud af feltet der, for Michael Lønborg så overtager den altså spidsen nummer 5 Breaking Dawn. Breaking Dawn, der jo kommer tilbage efter en lang, lang pause, var bare ude i et rutineløb her, hvor de fire øvrige var ude i prøveløb. Altså Breaking Dawn, den førende hest for Søren Johansson, den er altså herude i et rutineløb. Den har tjent 32.000 kroner, mens de fire andre deltagere i løbet, de alle er ustartet, altså skal ud og prøveløbs godkendes. Ned til ryggen på den førende går 3 Delight, en Blue Maglate Valak, frøken Superdill som moren. Det er Poul Erik Hansen, der har opdrættet ejer nummer 3 Delight. Breaking Dawn, det er jo Susanne Jacobsen, der ejer og træner denne. Den er Søren Johansson i solkien her i spidsen. 2 Exciting Lady in From Above US hoppe. Exciting Lady med Molly Rocket som mor. Og det er altså en opdrættet af Grønbæk og B. Johansen. Den er ejet af Hans og Else Andersen, Exciting Lady, for Henrik Lønborg her i inderbanen. Så kommer den frem efter sine problemer i første sving. Nummer 1, Diego Dikarsk, en Trophy Cats, Valak, Naya Sim. Opdrættet af Dorte Gertsen, der er også ejer hesten. Og det er Diego Dikarsk, som er fjerde der. DJ OK, Thomas Bunde får fat i feltet bagude her, for Thomas Bunde gik en rigtig fin ophentning efter sine problemer i den indledende fase af løbet, og jeg kan fortælle, at først over mål kommer 3 Delight for Morten Friis, den blev godkendt i tiden 22.3. Næste over mål 5 Breaking Dawn, løber rutineløb 22,4. Og så kommer de ellers ind over målstregen med Exciting Lady, godkendt i 22,6. DJ OK, godkendt i 22,6. Og et Diego Dikarsk, også godkendt i 23,3. Så samtlige heste godkendt her i dagens prøveløb.